Når man ganger og skal have et etcifretal gange med et tocifretal, så kan der være to forskellige måder at regne det på. Altså vi har et eksempel, der hedder, hvad er 7 gange 28? Og der er det, man kan skrive 28 på to forskellige måder. Vi kan vælge at sige, at 28 det kan skrives som 20 plus 8, og det er det, som der var i den første video i den her playliste. Så vil det blive til, at vi har 7 gange de 20, og så 7 gange 8. Altså vi har 7 gange de 20, og vi har 7 gange 8. Og når man nu kan huske, at 7 gange 2 det giver 14, og så ligger det 0 på, det er 140. Så har vi de 140 her, og 7 gange 8 det giver 56. Når man så tager 140 plus 56 og lægger dem sammen, så får man facit, der giver 196. Så har vi altså taget de her 28, og så sagt 20 plus 8, så det bliver plus. Man kan simpelthen også lave det om, og så gøre det med minus i stedet for. Så skal de 28, det skal skrives som 30 minus 2 i stedet for. Fordi 30 minus 2, det giver 28. Herop giver 20 plus 8, det giver 28. Og man vælger selvfølgelig 30, fordi at 30 er den nærmeste hele 10'er i forhold til 28. Så er det altså, vi har så de 7 stadigvæk, der står her, gange med 30, og 7 gange 2. Altså vi har 7 gange 30. Og så er det jo minus, der står minus her. Minus de 7 gange 2. Og 7 gange 30, altså 7 gange 3, det giver 21, og så ligger 0 på. Det er de 210. Og 7 gange 2 giver 14. Så har vi så set 210 minus 14. Og igen, facit giver 196, ligesom det gør heroppe. Så vi har altså et facit, der hedder 196. Det er de to måder, man kan gøre det på. Man kan også, når man nu kender metoden med at regne det på den rigtige, skal vi sige, en lidt lettere måde, så siger man jo sådan set 7 gange 8. Det er lige en mindre skrift her. Eller en mindre pind. 7 gange 8 giver 56. Så skriver vi 6 her. Og 5 i mente. Og så siger vi 7 gange 2 giver 14. Plus de 5, det giver 19. Og så har vi også facit på den måde. Det er selvfølgelig noget hurtigere, når man har lært den måde her. Frem for at man deler det op på den måde.